Prøv at forestille jer, at I sidder derhjemme en aften, og du har lige været ude og gå en lang tur med Fido. Fido han er 3 år, og han er en halvstor hund, og du har fået at vide, at der er lidt boxerblanding i ham. Pludselig ringer det på døren, mens I spiser, og så går din far ud og åbner, og så er det politiet, der står derude og kommer og siger, at vi skal hente Fido, fordi han er en ulovlig hund, og han skal aflives. Det er sådan rent faktisk, at hundeloven den virker i dag. Det er, at politiet ringer på døren, og lige pludselig så har man mistet sit allerbedste familiemedlem, og man forstår overhovedet ikke, hvorfor. Samlet set så bliver der slået rigtig mange hunde ihjel i Danmark på den her konto. Og det synes jeg ikke, vi kan være tjent med i Danmark, hvor at man skyder skylden på hundene og ikke på hundeejerne. Det er jo sådan, at det faktisk er hundeejerne, der præger deres hunde til, hvordan de skal opføre sig, så når de bliver voksne. Så derfor så synes jeg, at man skulle lave loven om, så man tillader alle hunde, men så kan man forbyde nogle mennesker at have hunde, hvis ikke de kan finde ud af det. Og det kunne man eksempelvis gøre ved at give dem et kørekort til at have hund, ligesom man skal have kørekort til at køre bil og mange andre ting. Det synes jeg vil være en rigtig god løsning, at stille nogle større krav til hundeejerne, så hundene kan få lov at være i fred.